Når man er biskop, så byder arbejdsdagen nogle gange på en gæstegudstjeneste rundt omkring i stiftet. Tidligere på året fulgte liv i kirken med, da biskop Henning Toft Bro skulle holde gudstjeneste i en af Nordjyllands absolute afkroge. Nærmere betegnet Danmarks nordligste ø. Det er et sted i Danmark, man kun kan komme til med båd. Og denne lune aften i juli er en undtagelse. Velkommen til Hirsholmene. Det er herude, hvor mågerne skriger. Hvor fyrtårnet våger i natten. Og hvor en biskop går i land. Han er inviteret af den lokale sognepræst. For sommer på Hirsholmene betyder nemlig aftengudstjeneste. Og så har jeg egentlig aftalt med biskoppen, det var faktisk det var lang tid siden, at på et eller andet tidspunkt, så skulle han herover og prædike ved en af de her aftengudstjenester. Så biskoppen går simpelthen ind og overtager gudstjenesten, helt almindelig gudstjeneste for mig i aften. Det er godt. Det er lidt læsøsk igen, ja. Altertavlen, ikke også? Nej, det er et fantastisk kirkerum. Hva? Og det er nogle mildt sagt historiske omgivelser, biskop Henning Toft Bro skal prædike i aften. Så det vil jo næsten være provokerende at sætte elektrisk lys ind i sådan et rum som det her. Hvad tænker du så, når du går rundt i det her rum? Ja, hvis jeg skal være sådan rigtig sentimental, så tænker jeg bare, at jeg kunne være her altid. Jeg holder værd i det her rum, altså. Mere end det hus, jeg selv bor i. Så det er jo bare sådan et almindeligt parcelt hus. Men altså, her har loser og fiskere jo siddet i århundreder og været bange for havet, og hvad de ellers har været bange for, og søgt trøst og tilgivelse, og hvad vi mennesker har brug for at være ordentlige mennesker. Så mere end tre århundreder efter den blev bygget, bliver der endnu en gang ringet ind til gudstjeneste i kirken på Hirsholmene. Og hvor er det godt, vi kan bruge vores kirker til noget, både til at pejle efter, når vi sejler på vandet, men hvor er det også godt, vi har vores kirke, og godt I her på Hirsholmen har jeres kirke. Men der er selvfølgelig den bagtanke ved det, at det er jo vigtigt, at biskoppen over stift kender også stiftets afkroge, og også de smukkeste afkroge, og det tror jeg roligt, vi kan sige, at Hirsholmen er. En lille time senere, endnu et kapitel, er skrevet i en lang historie med en ydmyg biskop ved roret. Det er jo en stor oplevelse. Jeg har jo før prædiket i små kirker, men det er jo ikke bare en lille kirke. Det er jo faktisk også det er ude på en ø ude i Kattegat og Hirsholmen er et fantastisk skønt sted. Så det har været en meget stor oplevelse. Omgivet af mågeskrig, marehalm og mærgel i koppen, sætter aftenkaffen et punktum for endnu et kapitel i Hirsholmenes historie. Inden solen går ned over Danmarks nordligste ø, hvor himlen og havet mødes, og hvor mågerne nok aldrig vil holde op med at skrige.